Og velkommen til en lille video i, hvordan man selv kan montere små tekster i folie meget, meget nemt. Det første du gør, det er at placere folien der, hvor du gerne vil have den. Det er en god idé lige at have et lille stykke tape ude i den ene side. Det gør det meget nemmere, når du når hertil nemlig. Så skal du selvfølgelig lige måle, at folien den sidder der, hvor den nu skal. Og det måler du ned til bunden af et lige bogstav. Så er du helt sikker på, hvor den skal være. Det næste du gør, det er at sætte et stykke tape i den modsatte side. Sådan. Så kigger du selvfølgelig lige, om den sidder, hvor den skal. Og så har du et stykke tape i begge sider. Så sætter du lige et stykke malertape ned på tværs af det samlede. Sådan. Og vær nu sikker på, at det lige holder, så det ikke falder af midt i det hele. Det næste du skal bruge, det er en skraber. Den kan du selvfølgelig købe i vores webshop. Så piller du det hele af her. Du kan enten pille tapen af, eller som her, rive den over. Så skiller du de to dele folie ad, og er sikker på, at teksten bliver siddende på den klistrede del. Så skal du have pillet bagpapiret af. Det kan du enten klippe over, eller rive over. Og så holder du folien strakt, og skraber stille og roligt med en skraber henover. Sådan, og gnid lidt ekstra, så du er sikker på, at bogstaverne klistrer godt. Så piller du malertapen, som du satte på tværs, den piller du af. Og det samme gør du med tapen ude i den anden ende. Og så gentager du processen med at skille de to stykker folie ad. Og igen, vær nu sikker på, at bogstaverne bliver siddende på den klistrede side. Så skraber du lige folien på plads der endnu en gang. Og skraber lige en ekstra gang for at være sikker på, at det bliver siddende. Så piller du resterende tape af, hvis der er noget. Og så piller du applikeringsfolien af. Det gør du ved at trække skråt enten opad eller nedad. Men hold den tæt på den overflade, som du lige har monteret bogstaverne på, så er du lidt mere sikker på, at de ikke følger med op. Sådan. Så er du faktisk klar til selv at sætte dine små folietekster på. Så nu er det bare med at komme i gang med at bestille.